Kære mor, skal jeg ned og dykke. Jeg skal ned og holde vejret et par minutter på 30 meter. Helt alene. Helt alene. Stefan, han holder aldrig øje med mig. Ukendt farvand. Wow! Så bliver det bare blot vand. Vi starter med at udforske en grotte i nærheden. Okay, sygt. Tror man kan svømme ud derhen? Det tror jeg godt, man kan. Det er virkelig interessant herinde. Sådan lidt halv spooky, men også bare enormt flot. Thomas, der har været her før, bekræfter os i, at man godt kan svømme ud, og vi følger efter. Daniel finder sig en blæksprutte. Den vil vise sig at være rigtig god på grillen i aften. Jeg tager det min allerførste dyk på turen. Vandet er så stille og rart og klart og blåt, og man tænker slet ikke over, hvor dybt der er. Jeg aner ikke, at der er 19 meter her. Jeg har aldrig dykket så dybt før. Det klare vand gør, at det er så meget nemmere. Det er rovfisk, vi jager efter, og vi vil gerne have, at de kommer hen og er nysgerrige. Det der er en af de der sakkers. Den er fin. Jeg får så at vide bagefter, det var en lille en. Og altså, jeg skal lige skyde mig ind på teknikken hernede og fiskene og så videre. Men et super lækkert dyk, og nu er vi ligesom i gang. Aviset. Bream. Det var fedt ellers. 19 meter. Stefan fanger en blue runner, som er en af de mere almindelige rovfisk, de har hernede. Her får jeg mit første møde med blue runners. Der kommer en stime hen imod mig, og jeg forholder mig bare fuldstændig rolig. Jeg når faktisk at tænke her, ja, nu er den hjemme. Det var den altså ikke. Nej! Det var blue runners! Jeg får øje på noget. Kan du se det? Der. Blackspot! Fuck! Blæksprutten krammer sig til mig lidt mere, end de havde regnet med, og jeg taber faktisk min harpun i kampen. Vi har nu et par blæksprutter og lidt forskellige fisk, og vi laver den helt store grillaften, og det var bare sindssygt lækkert. På anden dagen står den på fridykning. Vejret er temmelig hårdt den uge vi er der, men vi finder et sted, hvor der er nogenlunde stille.
Anders og jeg er ude at dykke på line med Jesper Stegmann. Det er jo enormt fedt at kunne lære fra ham. Jeg er ved at gøre klar til mit 3. dyk på dagen. Og jeg er fuldstændig rolig. Jesper snakkede om at tage hagen ind og egentlig bare... Hvis man kan se bølgerne, er det fint. Bare lukke helt af. Og det var virkelig rart. Enormt betryggende at have en verdensklasse fridykker med som Jesper, der kan følge en op. Jeg er helt fuldstændig rolig. Det er så behageligt. Fuck, det er lækkert. Det er lækkert. Jeg ved det ikke. Jeg er 30,9. Ej. Vi har lovet aftensmad. Hvor meget fanger vi? Fanger nok. Blue Runners. Blue Runner, gør vi. Sagos. Vi Sprutter. måske lidt sputter, men Blue Runner Sagos det er det jeg tror. Det er en aftale. Hernede der svømmer fladfiskene på siden, og de er altså super svære at ramme af en eller anden grund. For lille Sagos, og de spytter ikke særlig hurtigt. Du skal lade din opsætning op. Du skal jo structure. Her er et ret godt eksempel på et asbettodyk. Finder nogle sten, der er ret fede. Her kan jeg ligge og gemme mig lidt. Har et godt udsyn. Man kan se, der er ret mange dønninger. Man skvulper lidt fra den ene side til den anden side. Det gør det lidt sværere at være helt stille. Men jeg synes faktisk også, at jeg bevæger mit hoved lidt mere, end jeg gerne vil. Det er faktisk ret fedt at kunne se det, når man har kamera på. Man ser, hvor meget man rent faktisk bevæger sig. Prøv at lave nogle Cooper calls. Vi er på et relativt lavvandet område. Vi har ikke de der drop-offs, som vi har nogle af de andre steder. Men jeg kan da se, at der er lidt Sagos, og der er noget, der nærmer sig her. Som Daniel også pointerede før, så skyder mit spyd ikke særlig hurtigt. På vej ind af der møder jeg
en rød mulle, som er en lille fisk, men en rigtig god spisefisk. Den river sig desværre af spydet. Vi går op fra land. På vej ind er der nogle ret vilde bølger. Men Stefan gik op et andet sted, og det var altså meget vildere end her. Han endte faktisk med at miste sin harpun. Generelt så undervandsjagede vi ikke mere end typisk 3 timer om dagen, fordi forholdene var så hårde. Det var lidt ærgerligt. Sightseeing, fordi vandet er alt for vildt. Håber på, at det er bedre i morgen. Det er meget entusiastiske spydfiskere, som ikke fanger fisk. Dem på kage. Vi fortjener. Nyt setup. Mono, skydeline og en bungee. Jeg kender det. Og det andet der er det også med et tykkere spyd. Det duede sgu ikke for mig. Nu prøver vi det her. Der var et eller andet sted, vi også snakkede om. Men var det var lidt ligesom det i går, ikke? Også bare et andet sted, også med noget strand og sådan noget. Jo. Så er det Red Mullet, vi skal kigge efter. Har du fundet et entry point? Jeg tror, vi finder et andet sted. Det var her, vi var ude at fridykke sidst. Vi er taget tilbage til samme område, som vi jagede i på første dagen. Det er generelt svært for os at finde nogle gode spots, hvor der også er noget dybde. Fordi vinden kommer lige præcis derfra, hvor den ikke må komme. Vi vil rigtig gerne jage i de her områder, hvor der er nogle form for plateauer lidt længere nede, og så med et drop-off bagefter. Det giver bare anledning til, at der kan komme nogle lidt mere spændende rovfisk ind. Jeg ligger og laver nogle strubelyde, grouper calls, i håb om at kunne lokke noget spændende ind. Der er også nogle sargos eller seabreams heroppe til højre. De bliver lidt mere interesserede, men holder sig alligevel ret langt væk. Jeg har altså ikke tænkt mig at tage et chanceskud, fordi jeg ved, at jeg rammer dem ikke. Jeg dykker ned, finder en lille fin sprække, hvor jeg kan ligge i, og jeg har et rigtig godt udsyn ud over drop-off og også hen langs kanten her. Jeg laver igen grouper calls og ser, hvad der sker. Der er nogle sargos længere fremme, og pludselig trækker de ind. Hov, bonito!
Så er der sashimi! Der skal is på sashimi. Salt. Vand. Den her fisk, den skal spises rå. Og det er altså ikke sashimi grade, hvis ikke det bliver kølet ned med det samme. Det er vigtigt altid at passe på fisk. Det er det mindste, man kan gøre, når man høster fra naturen. Det viser sig faktisk, at det ikke er en bonito, men en tunin, lokalt cobrita, som er mere direkte beslægtet med de øvrige tunfisk. Meget, meget godt. Det er godt skudt. Tak. Ser godt ud, Daniel. Det er underdelen, som der er maven af den, som der er mest fedt i, som der er skåret i tynde skiver til sashimi. Det heroppe, det er løgnen af dem, altså overdelen af filéen, som der er lynstegt, eller først rullet i sesam, og så lynstegt med en syrlig kulsøl i bunden med balsamico-glæs på toppen. Og så er der en ceviche af det, som der er overskud efter, at man er fint pudset det. Status er nu den, at vi har haft vestenvind hele ugen, og det er det eneste vind ikke må være her på Gozo. Så lige nu der tager vi færgen til Malta. Og så håber vi på at kunne finde noget stille vand. Jeg er et sted, hvor vi kiggede i går, hvor det stadigvæk var lidt gang i den, og vi besluttede os egentlig for at tage en fridag for dykning. Men i dag der er der virkelig, virkelig rart her. Aircondition har været rigtig hård ved os, især mig. Jeg er helt stoppet herinde, og det ene øre, det kan jeg mærke er lidt svært. Så jeg prøver at køre den igennem med næsespray, og forhåbentlig så kan jeg komme til at trykke olien dernede. Men det ser sygt godt ud. Så vi skal da bare i gang. Så er vi klar. Sådan. Hvorfor er I ikke i våddragt? Drenge, skal I ikke med i vandet, eller hvad? Thomas? Skal vi have noget kaffe? Hvad lavede de i går, eller hvad? Hvorfor skal I ikke i vandet? Bare til. Uchi. Er Svendsen, han er klar? Han skal have, hvad du skal have i dag? Er det den teksten, eller AJ, eller hvad hedder det? Nej, måske en parrotfisk til Daniel. Ja! Vi har begge ret svært ved at trykke udlign i dag. Jeg ser en lille stige multer. De er godt nok ret små i forhold til de størrelser, vi får op til Danmark. Vi er næsten kun lige kommet i gang, men det skal vise sig, at det her bliver mit sidste dyk på hele turen. Mine ører er så svære at trykke udlign, og det tager mig rigtig lang tid bare at komme ned på 10 meter. Og efter det her dyk, der kan jeg ikke engang komme under 2 meter, og jeg må så være sikkerhed for Stefan for resten af turen. Der er noget, der nærmer sig. Det lader til at gøre noget, der virker. Det er en Dentex. Jeg prøver virkelig ikke at røre en finger. Jeg ved, at den her fisk er meget sky. Kom
Kom så. Den gad ikke have noget med mig at gøre alligevel. Dentex. Fuck, den gider bare ikke tættere på, mand. Jeg vælger at give mit GoPro til Stefan, da jeg alligevel ikke længere kan trykke ud i. Så her ser vi et af Stefans rigtig fede asbettodyk. Seks stykker. Ja, og de var helt hen. Altså, de var så lige på det der trælse skudrange. Men jeg havde bare Men det var helt perfekt. Altså, jeg fik dem helt hen, fordi jeg sådan grøntede og de cirklede sådan, så kom de lige lidt tættere på. Og... Set fra den lyse side, ikke? Ja, så er det sol. Så er det sol og noget andet. Nu har vi en undskyldning for at komme tilbage. Fordi nu har du lige været tæt på en Amberjack, og jeg har været tæt på en Dentex. Efter nogle sølve UV, ja, det her godt pakket ind. Selvfølgelig har vinden lagt sig fuldstændig i det øjeblik, vi flyver hjem. Så er vi kommet til Danmark. Tak for en god tur. Jamen selv tak. Det var virkelig en fornøjelse. Hvor står den så på næste gang? Norge? Måske? Skal vi ikke lige en tur til Azorerne, eller skal vi ned og have en revanche på lidt bedre vejr i Gozo? Det er rigtigt. Du har en Amberjack, du har en aftale med, og jeg har en Dentex, jeg har en aftale med. Sådan en Grouper, den kunne også være god. Ja, det er rigtigt. Du havde faktisk også en chance på en Grouper den her gang. Uanset hvad, så hvis du kunne lide at se videoen, så kan det godt betale sig at subscribe, for der kommer mere. Jeg tror, vi skal ned og se, om vi kan ramme en tur med lidt bedre forhold, og måske også til nogle vildere fangster. Så det er... Vi ses.